Årsopgørelse, det er meget forvirrende. Er det ikke sådan, alle de penge, du har tjent, så hedder det årsopgørelse, eller? Årsopgørelse. Tænker jeg måske er dommedag. Ja, for nogen kan årsopgørelsen altså godt føles lidt som dommedag, men det skal den altså helst ikke. For hvis du har tastet de rigtige oplysninger ind i din forskudsopgørelse, så undgår du også at skulle betale penge tilbage i skat, når din årsopgørelse kommer ud i marts. Det er rigtig meget forvirrende for ikke kun mig, men for de fleste unge mennesker i Danmark. Jeg tænker, det er fandme en jungle. Ja, årsopgørelsen kan virkelig føles som en jungle, og det er rigtig svært. Hvorfor kommer der røde tal, og hvordan kommer der egentlig grønne tal, og hvornår går den egentlig i nul? Men årsopgørelsen er en slags oversigt over den skat, du betalte sidste år. Den viser, hvad du har haft af indtægter i form af f.eks. løn, skoleydelse eller SU. Den viser også, hvad du så har haft af fradrag, og hvor meget du egentlig har betalt i skat i løbet af det sidste år. Og Skattestyrelsen bruger de informationer til at beregne, om du har betalt for meget eller for lidt i skat. Årsopgørelsen, det er den, der kommer til at fortælle dig, hvor mange penge du får tilbage, eller hvor mange penge du skylder skat efter året er omme. Jeg ved godt, at det kan være fedt at få penge tilbage på sin årsopgørelse, men det er jo faktisk bare dine egne penge, som du har betalt for meget af tidligere på året. Og det er ikke meget federe at have flere penge i løbet af hele året i stedet for. Jeg føler, at jeg har relativt godt styr på det, men der er stadig sådan nogle få ting, som jeg ikke rigtig helt har forstået endnu. Især i perioder, hvor jeg måske ikke havde så mange penge, så lige pludselig kom dumpende ned, at du skylder penge til skat. Der burde faktisk være nogen, der hjælper med, at unge mennesker får styr på det. Jeg rammer den heller ikke hver gang. Men hvis du stadig synes, det er lidt svært, så kan du altså altid ringe eller skrive til Skattestyrelsen for at få hjælp. Og prøv at se en af vores andre videoer om forskudsopgørelse, lån eller budget.